Jeg hedder Melanie, og jeg er 20 år. Jeg kan godt lide at sælge udfordrende. Min far er selvstændig sælger også, så det ligger mig så at snakke lidt til der. Det er jo lidt det der med at konkurrere og se, hvem der kan sælge mest, og det er jo altid sjovt. Tøj betyder jo meget for folk. Det udstråler jo meget af din personlighed. Altså, hvis man har et menneske, kan man jo lave det til mange forskellige typer, kun ved hjælp af tøj. Det er jo imponerende. Altså, man bliver jo glad af at gøre andre mennesker glade. Hvis man sælger noget til nogen, og man ser, at de går derfra med et smil og tænker, ej, hvor er det bare fedt, jeg glæder mig til at komme hjem og have det på, eller tage det på til en eller anden fest eller sådan noget. Bliver man jo så glad, så har man jo gjort det, man skulle, det man er ansat til. Jeg elsker at gå på Niels Brock. Før jeg kom ind i mange af de ting, der tænker, man tænker jo slet ikke over, hvor mange ting, der egentlig ligger bag et salg, når en person kommer ind og spørger om det ene eller andet, når man går i en butik, men der ligger jo ekstremt meget bagved. Det kom bag på mig i hvert fald. Det ser flot ud. Ja, det er rigtig godt, det der.